Skal I lige have en lille opvisning? Vi må ikke glemme hyggen, vel? Deltagerne i Tosset med Golf står over for endnu en dag med sjov og spas. Men hvad de ikke ved... Den er kikset en gang. Hvis Thomas han vil slå det slag, så må han godt gøre det, for jeg stoler sgu på dem. Du får ryddet hele fjeset, hvis du får sådan en der i ansigt. Lidt centimeter ved siden af, ikke? Så får Jonas en blodtud, alle tænderne ryger. Og hvor sindssygt! Tosset med Golf. Tosset med Golf. Fredag kl. 20 på TV3 Plus og via Play.dk.